hedder Lone Koefoed Hansen, og jeg er lektor i digital design. Og jeg deltager i en debat om humanioras rolle for fremtidens Danmark. Den her er vigtig på Folkemødet, fordi på Folkemødet diskuterer man nutidens og fremtidens samfund og de aspekter, der indgår i det, og et af dem, det er humaniora. Det, jeg glæder mig til at diskutere, det er at komme ind bag om forestillinger og fordomme på humaniora, og den måde, som humanistiske forskere og studerende bidrager til og er relevante i samfundet.